Okay, du peger bare mikrofonen i retning af lyden, til du kan høre den højt og tydeligt i hovedtelefonerne. Og så trykker du på den her røde knap for at optage den. Og husk nu, jo tættere du kommer på et dyr, jo højere bliver lyden. Men gå nu ikke for tæt på! Det her var en smal sag for en kvikabe. Han skulle bare følge lyden, indtil den blev højere og... Han fandt en spætte og troede, han hørte en anden. Men måske var lyden ikke så enkel, som de lød. Peter samlede billeder af alle de lyde, han havde hørt udenfor. Så hørte han en ny lyd indenfor. Peter vidste, hvordan man sporer en lyd. Men den her var anderledes. Den blev højere, og så forsvandt den helt. Og så var den langt væk igen. Det var mere, end han kunne klare alene. Og det er bare røgalarmen, Peter. Den skal have nyt batteri. Peter var ikke sikker på, at det var den lyd, han havde hørt før. Og nu tilbage til natsværmerne. Der var lyden igen, og den kom ikke fra røgalarmen. Det dyr måtte være et sted. Og han vidste, han kunne finde det. Han troede, han havde den. Men det eneste, han fandt, var et lille bitte insekt. Det kunne umuligt lave så høj en lyd. Hundredvis af forkyllinger sammen kan give en dejlig beroligende lyd. Men én forkylling i et stille hus kan drive en til vanvid. Er der en inde hos os? Jo, den vil sikkert gerne ud og hjem til sig selv. Her, fang den og slip den fri herude. Og her er et tip, Peter. Lys tiltrækker fårekyllinger. Peter var allerede klogere end en fårekylling, og han vidste også, hvordan han blev hurtigere. Og så lukkede Peter fårekyllingen ud, så den glad kunne hoppe hjem til sit fårekyllinghjem. Fik du fårekyllingen ud? Godt klaret. Jeg er sikker på, at den er rigtig glad nu. Er du sikker på, at du fik den ud af huset? Ved du hvad, Peter? Hvis vi ikke fanger den fårekylling, så ryger vores nattesøvn. Jeg har det! Manden med den gule hat havde ikke fårekyllingen. Men han havde en løsning på problemet.